Hej, mit navn det er Tobias. Jeg er en af Amisol-guiderne her i Italien, eller i Calabrien nærmere sagt. Vi står på det helt fantastiske hotel Costa dei Tropea, som jeg meget gerne vil vise jer rundt på, så følg med en gang. Så har vi bevæget os fra poolen til poolbaren, så nu synes jeg bare, at vi skal gå videre til restauranten herinde. Så står vi på Costa Dei's flotteste udkigspunkt, og det er altså hele vejen af kysten, Costa Dei-kysten, og helt ned, hvor man faktisk kan se Tropea, som kun lige ligger 10-15 minutter i bil væk herfra. Men jeg synes, at vi skal se en af de ting, de også har her på hotellet, og det er altså en privat strand, så følg med derned. Og hvis man er ligesom mig og ikke gider at gå ned, jamen så har de også en privat golfbil at køre ind hele vejen ned til stranden. Så er vi ankommet til stranden, og der er altså også en beachbar, som er med i det, der hører med på hotellet, sammen med solsengen og rigelig mulighed for at bade, hvis man har lyst til det. Så det var lige en rundvisning på en af vores hoteller her i Calabrien. Jeg håber, vi ses hernede meget, meget snart.